Hej og velkommen til Den Evangeliske Lærer. Jeg er Pastor Jon. Dagens afsnit kommer til at handle om at treenigheden i billeder, og det bliver sådan en lidt kritisk tilgang til det. Jeg har selv ofte benyttet mig af illustrationer, når jeg skal forklare træenigheden, og nogle gange sådan forholdsvis ureflekteret har jeg brugt forskellige illustrationer. Det er ikke fordi, jeg ikke har tænkt over, hvad det vil sige, at der er en trin i Gud, men jeg har nok helt tænkt på implikationerne af, at når man bruger et billede, så, så kan det også danne nogle billeder, som kan være øh, usunde. Og noget af det jeg har jeg lyst til at komme ind på i dag. Det jeg vil med den her video er egentlig ikke at sige, at man slet ikke må bruge billeder, men det er mere en formaning til, at når vi bruger billeder, så prøv at forklare det godt og grundigt, og sige, hvad det her billede hvad I ikke bruger det her billede til. Altså, når der er en fare for, at man i det her billede kan opfatte en, en vranglærer, for en vranglærer ud af det, så forklare det, sæt ord på det og sige, at det er ikke det, derfor I bruger det billede, det er mere bare for at sige noget andet om træenheden. Øhm Personligt er jeg nok blevet lidt mere forsigtig med selv at bruge illustrationer, og hellere bare prøve at forkynde træenheden, og ligesom forklare, hvad det går ud på. Der er en, en illustration, som som jeg stadigvæk sætter pris på, og det er sådan den mest øh, kolde af den kold er forkert øh, ord at bruge, men, men i hvert fald den mest... Øh, øh, den, som er mindst lavet af øh, sådan er mere... Øh, Æh, øh, sådan levende billede, hvis man kan sige det sådan. Jeg, jeg ved ikke helt, hvordan man skal forklare det. Altså det, den illustration, som jeg sætter pris på, det er den der med trekanten, hvor, hvor man kan se ligesom, at, at, øh, at Gud er en. Der er kun én Gud, og han kan vi illustrere med en trekant. Så, så kan vi sætte Gud i midten, og så ved hjørnerne kan vi sætte faderen, sønnen og heligånden. Og så kan man ligesom sige, at, at helgen er Gud, sønnen er Gud, faderen er Gud, men sønnen er ikke faderen, og faderen er ikke helgen, og helgen er ikke sønnen. Sådan kan man forklare det. Og der siger man det, er, som Bibelen siger et eller andet sted. Ikke? Og der er kun én Gud, og alligevel er Gud tre personer, tre distinktive personer, som ikke er den samme. Okay, så til forskellige billeder, som jeg nok er blevet mere forsigtig med at bruge. Nogle af dem har jeg aldrig brugt, men, men andre af dem har jeg faktisk brugt, men man er nok blevet lidt mere forsigtig med at bruge. Det ene billede, som jeg har lyst til at nævne, som, som jeg tror, jeg har brugt en lille smule der i starten. Jeg blev kristen, men, eller troende kristen, men er nok bevæget, har nok bevæget mig en del væk fra det, og måske nogle gange nævner jeg det sådan lidt i spøg, spøg, spøg. Men, men det er billedet af Gud som en negleklipper, altså 3-1 negleklipper, hvor du har både selve klipperen, du har en, en neglerenser, og så har du en fil. Altså sagt på en anden måde, du har en negleklipper, og alligevel består den af tre dele. Og det er lige præcis her, at problemet kommer ind, at, man, at den består af tre dele. Partialisme har man nogle gange kaldt den her Frankle her, altså hvor man siger, at Gud består består af tre dele, altså hvor faderen er en tredjedel af Gud, og helgeren er en tredjedel af Gud, og sønnen er en tredjedel af Gud. Og de er som et puslespil bestående af tre brikker. Når du fjerner den ene brik, så fjerner du en tredjedel af Gud, men der er der to tredjedel af Gud tilbage. Det er ikke sådan, Bibelen opererer med Gud jeg og faderen er et. Den, der har set faderen, har set mig, kan Jesus finde på at sige. Gud, Jesus er Guds udtrykte billede. Altså, Jesus er helt og fuldt ud Gud. Når du har Jesus, så ser du fuldt ud hele Gud. Ikke bare sådan et del af Gud. Hele Gud kommer til udtryk i Jesus og ligeledes med faderen og helion. Når det er sagt, så er faderen stadigvæk ikke sønnen, og sønnen er stadigvæk ikke helion, og helion er stadigvæk ikke Gud. Um det samme problem finder vi også i en trækløver. Nogle gange har man brugt sådan en trekløver som et billede på Gud, altså hvor du har det her ene blade, som alligevel har tre blade på sig. Fjerner du et blad, så har du to, en kløver, og altså har du to tredjedel af Gud tilbage. Partialisme det er en vranglærer, fordi den, den siger noget forkert om Gud og imod det, som Bibelen lærer om Gud. Det næste billede, det er et billede, som jeg har brugt ret meget selv. Det er billedet af Gud som solen. Solen, som på den ene side består af den her store gaskugle, vi kender fra, fra, fra øh, øh, himlen af. Og så samtidig med så består solen af lys og den består af varme. Når jeg har brugt det billede, så er det netop fordi jeg har taget udgangspunkt i at solen er ly øh, at lyset er solen og varmen er solen. Uden varmen så er der slet ikke længere nogen sol og uden ly lyset er der ikke længere nogen, øh, nogen varme og så videre. Altså de tre ting hænger ikke bare sammen, de er det samme og alligevel er de forskellige. Og alligevel så er jeg nok kommet frem til, at det er ikke det mest heldige billede at bruge, fordi at det du står lidt tilbage med, det er, at du har gaskuglen, som er på en eller anden måde den enlige gud, men ud af den her gaskugle kommer der så lys, og varme, men lyset er som sådan ikke solen, for solen er et eller andet sted deroppe, og så ud af solen kommer øh, varmen og lyset. For Olge jeg har man brugt det her billede øh, øh, som en, en forklaring på træningen, altså den retlærende del af kirken har også brugt det som et billede, og derfor har jeg også selv brugt det, men, men jeg synes, der er øh, nogle uheldige... Øh, øh, der kan komme nogle uheldige ting ud af det her billede, og derfor mener jeg, at når man bruger det hvis man bruger det billede, så skal man også forklare, hvad det er, man mener med det. For det er nemt kan man stå med arianismen, den her gamle vranglærer, som vi kender den for eksempel fra Jehovas vidner i dag, hvor man siger, at faderen er Gud, søn er ikke Gud, men han kommer ligesom fra Gud, helgen er ikke Gud, men han er den kraft, der strømmer fra Gud. Sådan et, en, en lærer kan man godt stå tilbage med, når man bruger øh, solen som et billede på til enheden. Igen, jeg siger ikke nødvendigvis, at det er forkert at bruge solen. Jeg har selv gjort det nogle gange, men når jeg er lidt mere forsigtig med det i dag, så er det på grund af, at den nemt kan sige noget, som, som er falsk, og derfor skal man lige sætte ord på det. Hvis du bruger et billede, så forklar, øh, hvad det betyder og hvad det ikke betyder. Og på samme måde det billede, hvor man nogle gange har brugt billedet af Gud som en husstand, altså hvor du har, hvor du har faderen og du har sønnen og så har du ånden, som er det der binder os sammen det er hvad skal man sige ånden i hjemmet så at sige også hvis du har en husstand der består af en mand og hans søn og så er den gode ånd, som er i i hjemmet det er et billede som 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 blandt andet kommer af en læsning af Galaterbrev kapitel 4, hvor du hører et et et, et, et fantastisk billede af hvordan vi kommer ind i ret forhold til Gud, hvor vi bliver sønner og døtre af Gud ved, at vi får Jesu plads øh, over for Gud fader, hvis man kan se det sådan. Um, så det billede er helt klart noget, man har taget ud af Bibelen, fordi der lige præcis i det, de, de, den perikope der, der står det ret tydeligt, at du har, øh, du har Gud fader, du har Guds søn, og du har Jesu ånd, som råber op af fader i vores hjerte. Du har altså træenigheden til stede. Øh, sådan ret tydeligt, og at vi bliver lukket ind i det fællesskab, som vi har i træenheden, ved at vi bliver Guds børn. Så det er jo ikke fordi, at det her billede med husstanden er taget ud af den blå luft, og jeg synes, til vis grad, at den kan bruges lidt ligesom ægteskabet. Det er bare vigtigt, at man forklarer tydeligt, hvad det er, man mener, og hvad man ikke mener. Det skal altså ikke forstås sådan, at, at, at husstanden består ligesom af tre dele, som er hver sin egen del, altså sådan, at du står tilbage med tre ja, guder, hvis du bruger øh, øh, Gud som eksempel på det, eller i hvert fald dele af Gud, partialismen. Øh, så det, man skal forklare meget tydeligt, hvad det er, man mener, at det er ikke fordi, man ønsker at spille det Gud ad, men altså man, man prøver at sætte ord på en flerhed, som er en, et billede, man en mangelfuldt billede. Så det er vigtigt, at man sætter ord på det. Øhm så er det sidste billede, jeg har lyst til at komme ind omkring, der er mange andre billeder også, men det sidste meget klassisk billede, man bruger, når man skal forklare Gud, det er, at man siger, at Gud er ligesom vand. Vand, som kan være hårdt som is, vand, som er væske, når det er flydende, og vand, som er damp, når det kommer over øh, 100 grader. Altså, øh, vand er øh, vand, altid vand, men alligevel er det også øh, tre forskellige øh, dele. Det, er både, det kan både være is, og det kan være væske, og det kan være damp. Sådan bruger man, bruger man, at forklare Gud, hvor man siger, at Gud er en træende Gud, han er tre og alligevel en. Problemet er med det her billede, der står man tilbage med, at, at Gud viser sig på tre forskellige måder. Altså han, han, er ikke tre forskellige personer, men han viser sig på tre forskellige måder. Altså når han er, altså for at blive ved billedet, når han er 0 grader eller derunder, så er han is. Når han er mellem 0 og 100 grader, så er han væske. Når han er over 100 grader, så er han damp. Uh, men det er ikke sådan Gud fungerer. Gud er ikke en Gud, der viser sig på tre forskellige måder. Det gør han også. Men det er ikke uh, det, vi kan sige, at det er sådan, vi fuldt ud forstår Gud. Gud er ikke en skuespiller, der bare spiller tre forskellige roller. At uh, på et tidspunkt spiller han Gud Fader, og så spiller han Gud Søn, og så spiller han Gud hellig. Nej. Gud er tre distinktive personer. Han er Sønnen, Faderen og Helgen, og alligevel er der kun én Gud. Det er sådan, Bibelen forklarer det. Øhm, vi hører fra missionsbefalingen, at vi skal døbe i faderens og søndens og heligåndens navn. Det er den ene samme Gud, vi hører om, og alligevel er han tre. Vi hører også lidt det samme, det samme eko i 2. Korinther 13, vers 13, hvor der står, øh, lad os... Øh, hvad hedder hvor her Jesus Kristus nåede, Guds kærlighed og Helligånds fællesskab være med os alle. Vi hører også om den her træ i Galaterbrød 4, vi hører den også i Johannes åbenbaring, vi hører det i, i Johannes evangelie 14 og så videre. Mange steder hører vi træenigheden forklaret, men ikke på noget som helst tidspunkt handler træenigheden om, at at, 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 vi har at gøre med tre guder, eller at vi har at gøre med tre forskellige dele af Gud, så når vi har tre, tre altså, sådan en tredjedel, der er faderen, en tredjedel, der er søn, og en tredjedel, der er helion. og vi hører heller ikke om en Gud, der viser sig på tre forskellige måder. Vi hører om en Gud, et væsen, som er tre personer, og derfor er det, at vi vender tilbage til det oprindelige illustration, som jeg alligevel stadigvæk sætter pris på, den her med trekanten, hvor vi hører at Gud er en, og alligevel så er han tre. Øhm ja, så... Jeg siger ikke, at du ikke må bruge illustrationer, jeg kommer helt sikkert til at bruge illustrationer fremover, men altid forklar, hvad det er, det ikke mener. Sæt ord på den rette lærer, sæt ord på Bibelens lærer, og lad være med bare at lade billedet tale for sig selv, for det kan det ikke. Yes, det var nogle tanker herfra, lidt mere sådan praktisk, teologiske, øh, homiletiske, end, end det måske plejer at være, men jeg håber, at I fik noget ud af det, og måske blev udfordret på den måde, som I formidler. Tak for nu at Gud være med jer. Ja.